du vil have, at jeg rider uden at tage ret meget fat. Jeg må ikke, når du siger små omstillinger af nakken, så er det tage lidt i højre og tage lidt i venstre. Lige præcis, så du løsgør nakken. Men så ved den jo ikke, hvad for ben den skal sætte til jorden. Men hvis det er jeg noget, gør ved med at tage i højre, så ligger den vægt over på højre. Hvis jeg tager i venstre, så ligger den vægt over på venstre. Nakken herude, den skal kunne spille lidt til højre og lidt til venstre. Ja. Den skal kunne tage hovedet op og ned. Er vi enige om det? Ja. Det, som jeg vil have dig til, det er, at når du rider dine øvelser, så tager du halsen ind i øvelsen. Så du laver værsaden gennem halsen først, og så begynder du at tænke, hvad der skal ske nede bagfra og bagefter. Ja. Jeg vil have det omvendt. Ja. Jeg vil have, at fordi du arbejder med bagparten og brystkassen og ryggen på den, så gør den noget i munden. Ja. Er du med? Ja. Du starter, som alle andre starter med at dreje hovedet ind i værsædet, og så render den lige ud. Ja. Den gør ikke værsædet. Nej. Så jeg vil have, at du rider lidt inden for hovslaget. Når du lægger indvendigt ben på, så skal den bøje rundt om benet, og så sporer han let på 3 spor. Er du med? Ja. Men fejlen mange gange sker ved, at I drejer hovedet ind i øvelsen, før kroppen går derind. Ja. Og så er det, at vi har hesten, der render på forparten hele tiden. Ja. Fordi at de ikke arbejder bagfra og fremad, men de arbejder ved at få hovedet ind i en eller anden position. Og det kan vi jo ikke bruge til noget, fordi det bliver den jo ikke stærkere i rygsøjlen af, at den tager hovedet en lille smule nedad. Den skal strække sig frem og nedad, ikke også? Så jeg vil rigtig gerne have, at du prøver at lave øvelserne, uden at gøre dig så afhængig af den nakke der. Er du med på den? Ja. Prøv igen. Og når du bliver en lille smule tung foran, så vil jeg jo gerne se noget mere opstilling hos dig, i stedet for at du kollapser lidt ned sammen med den på forparten. Så prøv igen at ride lidt inden for hovslaget, så ride en lille smule, yes. Og så rider du en lille, ja. Og så ret op og ride frem igen. Stadigvæk bøjer halsen dobbelt så meget som brystkassen. Så halsen skal sgu ikke bøje mere end brystkassen gør i den værsæde der. Ja, og så skubber han en lille smule fremad, sådan at du rider værsæde gennem kroppen til tøjlen, i stedet for at dreje ud. Ja, og så holder fremad til min hjem. Ja, og så ret lige ud igen, godt den op frem lige. Ja. Ja. Så prøv at lave samme øvelse i letridning og værsæde igen. Det kan jeg sgu ikke. Jo, kom nu. Op i letridning. Du skal kunne lave alle øvelser i letridning. Ja, og så rider du værsæde i letridning. Kom. Ja, og så er du en lille smule fremad. Ja, hold fremadsøgningen lige præcis. Ja, og så retter du lige ud og fremad igen. Yes. Og så sætter du dig ned og rider nedsidning og værsæde, og det er brystkassen, der skal gå værsæde frem mod tøjlerne, i stedet for at du prøver at få hovedet i værsædet. Ja. Yes. Og hold fremadsøgningen. Godt. Og ret lige ud. Og letridning igen. Og frem igen. Op i letridning. Mere frem. Mere frem. Prøv at øge tempoet lidt ned ad langsiden. Ja, lidt op i langsomt. Øge tempoet.